Med denne her video vil jeg præsentere det mest dyrebare, det mest effektive og det mest kraftfulde redskab fra et kursus i mirakler, som jeg kender og som overgår alt andet, jeg har mødt. Grunden til, at det er så virkningsfuldt, er, at det tager fat helt nede ved roden af vores problemer. Sand tilgivelse, ikke at forveksle med almindelig verdslig tilgivelse, som er noget helt, helt andet. Sand tilgivelse, det er, når vi husker, at der ikke er nogen uden for os. At uanset hvad vi oplever, uanset hvem eller hvad vi ser på, så er det indholdet i vores eget sind. Heldigvis er det, vi oplever, aldrig nogensinde virkeligt. For det, vi oplever, er en splittet verden, en verden, der er bygget på ideen om adskillelse. Det, som et kursus i mirakler kalder illusionen. Så uanset hvad der er i vores sind, så er det bare en drøm, en illusion. Og det er det, vi tilgiver. Vi tilgiver os selv for at drømme noget, der ikke er rart. Og når jeg siger, at det her redskab tager fat om rødderne på vores problemer, så er det fordi, at rødderne, alle problemer, handler om vores behov for at være adskilte. Vi har det alle sammen sådan, at vi faktisk synes, det er meget rart, meget bekvemt, at det urare, det onde, det grusomme, det hensynsløse, det grådige, det alt muligt negativt er i nogle andre end os selv. Vi synes, det er bekvemt, at vi kan sige, naboen, der er irriterende. Den tilfældige person i supermarkedet. Politikerne. Hvem som helst. Men uanset hvad vi ser, og hvor vi ser det, så er det ikke uden for os selv. Det er vores eget sind. Vores egosind. Og når vi siger, godt, det ikke er virkeligt. Godt, at de der grådige, grusomme dele af mig derude ikke er virkelig. Så kan vi tilgive. Vi kan tilgive os selv for at have fundet på det. Og vi kan huske, at vi er en. At vi er kærlighed. Vi er fuldkommen udelt ånd, der betragter. Og en dag vil selv betragteren forsvinde hjem i Gud, vågne helt op i Gud, for selv betragteren er en del af illusionen. Men indtil da kan vi bruge det at trække os tilbage og være betragteren, som en måde at vække os selv. Jeg vil dele en personlig ting med dig. En frygt, jeg har båret på
det meste af mit liv. En frygt, der først for alvor blev erkendt, da jeg åbnede min første klinik. Og ikke turde sætte et skilt op, hvor der stod, hvem jeg var og hvad jeg lavede. Så det blev ved med at være sådan en lidt skummel hjørnebutik et sted på Frederiksberg i København. Som sikkert fik meget mere uønsket opmærksomhed, end hvis jeg havde været i stand til at sige, det her, det er et sted for holistisk arbejde, spirituelt arbejde. Min skræk har gået på at træde frem som spirituel lærer, fordi jeg bærer meget tydelige minder fra adskillige tidligere liv, hvor jeg er blevet brændt, halshugget, tortureret, slået ihjel på ubehagelige måder. Og selvom jeg har arbejdet med det tema på mange måder, så har det alligevel ikke sluppet helt dybt. Ikke før den dag, hvor jeg tog det fulde ansvar. Hvor jeg virkelig erkendte, at de grimme, grimme mennesker, som engang havde gjort mig ondt, og måske stadigvæk er et sted derude og vil gøre mig ondt i dag, at de viser kun noget om indholdet i mit eget sind. Det er mit ego, jeg ser derude. Det er Pernille, der vil tage livet af Pernille på grusomme måder. Det er Pernille, der gerne vil af med Pernille. Og da først fjenden var placeret der, hvor den hører hjemme, her, kunne jeg begynde at gøre mig fri for alvor. Der er intet, der er uden for os selv. Og vejen hjem er at tilgive alt det mørke, vi har fundet på. Der er ikke nogen grådige politikere, eller erhvervsfolk, eller alt mulige kæmpe store firmaer, der bare vil tjene masser af penge på andres bekostning. Der er ikke sygdomme, vi behøver at frygte. Der er ikke noget i form af sygdommen, der er ude på at nakke os, tage livet af os på ubehagelige måder. Der er ikke noget eller nogen, der vil snyde os, skade os, eller på nogen anden måde gøre livet surt for os ud over vores eget ego. Og det er en enorm frigørelse, og en enorm lettelse, og en enorm styrke at vide, hvor skurken er. Og egoet er ikke pænt. Det er ikke vores ven, men det er heldigvis bare en idé. Det er kun tanker. Og når vi trækker vores energi tilbage, væk fra ego-tankeverdenen, og husker, at vi er ånd, der betragter. Vi er hjemme. Vi er kun én. Vi er elsket. Vi har aldrig forladt paradis. Denne her verden er kun en drøm. Så kan vi tilgive os selv. Og det, der sker, når vi tilgiver os selv for at drømme, og tilgiver de der tilsyneladende skurke, som er så nemme at få øje på, så fortæller vi vores eget sind hver gang, at det er ligegyldigt, hvad du finder på. Du kan finde på med rædsler, der overgår alt.
Men det ændrer ikke på, at jeg vil se lige igennem det, at jeg ikke køber den historie mere. At du ikke kan finde på noget væmmeligt, som er sandt, eller virkeligt, eller farligt. Når vi holder op med at være bange for vores eget ego, så bliver det nemt at synke ind i sandheden om, hvem vi er. Så er vi der bare. Tak for nu.